Du er klar, Rasmus? Ja. Copa Mundial eller Adidas Predator? Adidas Predator. Podcast eller Netflix? Netflix. Scooter eller offentlig transport? Offentlig transport. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? Uden ananas. Der var hurtigt svar. Ja, jeg skal ikke ananas på. Græs eller hybridbane? Hybridbane. Stå for opvasken eller stå for maden? Maden. Perfekt tackling eller perfekt interception? Perfekt tackling. Camp Nou eller Anfield? Camp Nou. Tobias Rahim eller Taylor Swift? Tobias Rahim. Det er for nemt den sidste jo, altså det skal jo være selvfølgelig.